så blev klokken 13, og vi begynder så småt at slå hul på dagens webinar. Jeg kan se, at folk de vælter ind stille og roligt, og det er jo så fint. Vi lukker folk ind løbende efter, som de kommer, men vi begynder stille og roligt at slå hul på dagens program, for vi har en masse spændende, vi skal snakke om i dag. Vi skal nemlig tale om gamblingfællesskaber i gymnasieskolen og dykke ned i nogle af de her kvalitative indsigter, der kan være i den her sociale motivationsrolle i unge og deres gambling. Godt. Vi har sammensat et lille program til i dag. Vi starter lige med en kort indflyvning. Den har jeg æren af at tage. Så giver jeg ordet videre til min dygtige kollega Esben, som vil gennemgå noget tal og data, vi har her i Center for Ludomani i forhold til unge og gambling. Og så vil vi efterfølgende give ordet til Johanne, som vi har fået med i dag, som vil dykke ned i noget af den spændende forskning, hun har lavet netop i de her gamblingfællesskaber i gymnasieskolen. Vi slutter af med spørgsmål, og så er det tak for i dag, og så er der gået en time. Jeg hedder selv Shani. Jeg er seniorprojektleder i Center for Ludomani og arbejder til daglig i vores forebyggelsesenhed, hvor jeg sidder med partnerskaber, politisk fortalervirksomhed og alt muligt spændende. Yes. Lige lidt praktisk, inden vi går i gang. Vi sender en mail efterfølgende til alle, der er tilmeldt, hvor man vil få slides. Man vil også få link til optagelse af webinaret, som kommer til at ligge på Center for Ludomanis hjemmeside. Og så er det også vigtigt at sige, at hvis I har spørgsmål undervejs, så det er jeg sikker på, at der nok skal komme lidt af, så skriv den endelig ind i chatten, fordi så står jeg og holder øje og får det skrevet ned. Og når vi så til sidst har tid til spørgsmål, så sørger jeg også for, at både Esben og Johanne får god tid til også at besvare de spørgsmål, I nu måtte have. Det er vigtigt at sige, at det her webinar bliver optaget, så hvis man har video på og lidt, hvad kan man sige, eftermiddagshår ikke rigtig gider at have det bliver vist, så sluk gerne for jeres kamera. Og så selvfølgelig holder vi mikrofonerne muted, så vi har så lidt forstyrrelser som muligt undervejs. Lidt kort om Center for Ludomani. Vi har eksisteret siden 1992 og er Nordens største center for behandling og rådgivning af ludomani, både for mennesker med spilafhængighed og deres pårørende. Vi tilbyder gratis og anonym behandling og rådgivning, og har derudover en række forebyggende indsatser, som jeg blandt andet sidder med til daglig. Dem, som jeg har allieret mig med i dag, det er Johanne Kirkeby, som kommer fra, eller har lavet en Ph.D. på Københavns Universitet, baggrund i etnografi, og har lavet den her vildt interessante forskningsprojekt, hvor hun har fulgt nogle gymnasieelever og de fællesskaber og mødepunkter, de har omkring gamblingen her i, og det kommer hun til at fortælle meget mere om. Vi har også Esben med, som har været i Center for Ludomani i godt vel 7 år. Han sidder til dagligt i Odense, og udover at have et ben i vores vidensarbejde i forebyggelsen, så sidder han også og møder klienter hver dag og behandler, og vil også bidrage ud over med data, men med sådan et supplerende info i forhold til, hvilke tendenser han så ser i behandlingsrummet, når det kommer til unge. Yes. Jeg tror, jeg vil give ordet til dig, Esben. Yes, jamen tak for det, Jenny. Jeg har virkelig set frem til det her webinar, også med dig, Johanne. På Center for Ludomani, der kan vi jo se sådan en ret drastisk udvikling i virkeligheden de sidste par år i forhold til det her med, hvor meget gambling er begyndt at fylde ude på de forskellige uddannelsesinstitutioner og gymnasier osv. Så det er et spændende emne, og også noget, vi jo har en del erfaring i, kan man sige. Men som Janine lige sagde, lad os prøve at starte med at kigge på noget af det data, vi har indsamlet i Center for Ludomani. Vi lægger lige videre her. Kan du hjælpe mig med? Godt. Det første slide, vi har med her, er i forhold til, hvornår bliver de unge introduceret til gambling første gang. Og det vi jo kan se, det er i hvert fald her på Center for Ludomani, der er over halvdelen af vores klienter, de prøver at gamble, inden de fylder 18 år.
Det er i virkeligheden ret vildt taget det i betragtning, at for det første, så er det jo i virkeligheden ikke lovligt at gamble, før du fylder 18. Men også i forhold til det her med, at vi ved, at vores hjerner først er færdigudviklet, når vi er i midten af 20'erne. Forestil jer en 16-årig knægt, der vinder, hvad der svarer til en hel månedsløn på hans fritidsjob, så kan det godt sætte nogle ting i perspektiv og være svært sådan på en eller anden måde at hvad skal man sige, at få motivationen til at gå med aviser, fordi den her unge hjerne kan have svært ved at kapere det. De unge er også rigtig dygtige til IT, og noget af det, vi kan se, det er, at de jo let kan omgås de forskellige blokeringer, der måtte være på de diverse sider. Og noget af det, der også er lidt interessant, det er, at vi kan se, at de unge i høj grad benytter sig af de licenserede gambling hjemmesider, typisk med hjælp fra ældre kammerater, som måske er fyldt 18 år, som de kan logge ind og benytte sig af deres spilkonto. Og videre til næste slide. Spiltyper ved første møde med gambling. Det er tydeligt her at se, at det er helt klart både sportsbetting og slotsmaskiner, som er de typer, de fleste typisk gør deres debut ved. Og det er de selv samme typer spil, som vi også kan se, at folk kommer i behandling ved her hos os. Vi har sådan en kategori for spil. Der er højrisikospil og lavrisikospil, og der er ingen tvivl om, at både sportsbetting og slotsmaskiner er begge spil, der hører til højrisikokategorien. Og hvis vi går videre til det næste, så kan vi se her, hvem eller hvad det er, de unge bliver introduceret til spillet. Og her er det jo tydeligt at se, at venner spiller en rigtig stor rolle. Og det er jeg sikker på, at du, Johanne, også vil komme mere ind på lidt senere. Og derudover, så er det jo også interessant at se, hvor højt reklamer i virkeligheden også ligger på den her liste. Og lige netop reklamer kan vi jo høre på de unge, dem vi har i behandling, at det er noget af det, der er ret effektivt til at fastholde dem i at spille. Det er der i øvrigt også forskning, der peger på, at unge i højere grad er påvirkelige over for de her reklamer. Den sidste slide, jeg lige har med her, det er alderen, da spillet bliver problematisk. Altså, man kan sige, at grafen taler jo i virkeligheden sit tydelige sprog, og det kan jeg også godt genkende fra behandlingen. De unge, de beskriver selv, at spillet, så at sige, begynder at eskalere drastisk, når de fylder de der 18 år. Der sker meget. De er myndige. Forældrene har ikke adgang til deres konto længere. De begynder måske også at tjene penge. Det er nemmere at komme ind. Det er lovligt nu at spille. Og der er til med også ofte nogle rigtig fine velkomsttilbud ved de forskellige spiludbydere. Det var et lille udpluk, sådan lige af nogle af de data, vi går og indhenter, som jeg tænker kunne være meget interessant lige at vise her. Vi indhenter løbende data, og det er også data, der vil komme eller er på vores hjemmeside, som faktisk bliver opdateret sådan live hele tiden, så de er fuldstændig friske og opdateret. Men nu vil jeg give stafetten videre til dig, Johanne, og så glæder jeg mig til at se dine slides, så måske jeg også kan kommentere lidt på noget af det. Godt. Ja. Jamen hej, jeg hedder som sagt Johanne. Og det skal lige siges, vi havde lidt IT-problemer, så jeg kan ikke selv skifte slide. Så er I lige advaret med, at der kommer måske nogle lidt akavede pauser efter nogle af slides. Men forhåbentlig så gør jeg op for det med virkelig godt indhold. Lad os skifte slide. Så det vi skal snakke om i dag, det er nogle forskellige emner, der er opstået i min forskning.
Og så, ja, de kommer her. Jeg tænker ikke, at jeg behøver at læse dem op. Og så til sidst, så vil jeg også lige fortælle kort det nye projekt, jeg skal arbejde på de næste 2 år. Men hvad er min forskning? Må jeg nok hellere lige lave et kort indflyv i. Normalt vil jeg jo som forsker bruge rigtig lang tid på den her del, men vi gør det lidt kort, så vi kan gå til kødet, som nok er det, I interesserer jer mest for. Men det er det, der hedder etnografisk feltarbejde. Så det vil sige, at jeg tilbage i 2023 sad et halvt år på et gymnasium og observerede. Og det betyder jo selvfølgelig, at det ikke er repræsentativt for alle gymnasier og alle elever. Det er ultra kvalitativt. Men som I kan se her, så er det alligevel en stor mængde data. Så jeg kan ikke sige, hvordan alle gymnasier er, men jeg kan sige, hvordan det her gymnasie og den her klasse og de her elever, de var. For det er baseret på rigtig mange timers lyd og billeder og feltnoter. Så den klasse, vi skal møde i dag, er en anden HF-klasse. Så det betyder også, at de er over 18. Men vi kommer også lidt ind på deres baggrund. Og den bliver af lærere og andre elever omtalt som en gambling-klasse. Så den er også lidt ekstraordinær. Der er 11 drenge i klassen, og 9 af dem, de gamblede. Men vi zoomer ind på 5 kernemedlemmer af den her gambling-gruppe, som gambler lidt mere end de andre. Og det er primært slots, som de kalder det. Sådan nogle digitale enarmede tyveknægte. Og så var der også noget sportsbetting og noget daytrading og crypto. Men som vi kan se her på de her billeder, så var det ligesom, altså jeg sad lidt bag klassen og sådan smugkiggede på deres skærmer, og det var virkelig ofte, at skærmene så sådan her ud. Enten med reel gambling eller simuleret gambling. Og på det første billede, der er læreren faktisk i gang med at tale. Og på det andet billede, der sidder de og laver gruppearbejde. Ja. Og meget kort om, altså jeg kunne snakke om forskning i en time, men vi gør det meget kort. Det handler jo til dels om motivation, det jeg snakker om i dag. Det er typisk delt ind i tre dele, altså en forbedring, udvidelsesmotivation, altså sådan noget med at gøre sine positive følelser endnu mere positive, eller coping, som er at dele med negative følelser, eller, og det er den, vi snakker om i dag, social motivation, som er ekstern motivation, som handler om social samhørighed. Og så er der også nogle modeller, der har lidt flere binde, han tilføjer at vinde, drømme om jackpot og intellektuel udfordring som motivationer. Men vi fokuserer på det sociale. Og der har Binte taget den sociale motivation og foldet den endnu mere ud. Så han mener, at det både kan handle om communion, som altså er, at man samler sig omkring andre. Det er meget noget, vi ser i casinoer. Competition, altså at vinde over andre, det er meget sådan poker-tilgangen. Og ostentation, og få social status gennem dristighed. Og det er især den, vi kommer til. Alle tre er relevante for i dag, men især ostentation er meget relevant. Og det skal lige siges, at der jo er flere af motivationerne på spil, altså, men fokusen for mig har været meget på det sociale. Så det er vigtigt at vide, at der er andet, men det er bare ikke det, jeg taler om i dag. Det, jeg taler om i dag, det er den her proces, hvor man socialiseres til at gamble. Og det er der mange forskere, der har arbejdet med. Det er sådan rimelig, det er der meget interessant, man kan læse om, og meget interessant, man kan sige om. Men jeg har ikke tid til at sige en masse. Så lad os gå videre. Så for at give jer lidt et indtryk i den her klasse, som sagt, gambler-klasse, hvor skærmene, de ofte havde, eller nærmest konstant faktisk, havde noget slot machines kørende. En af drengenes kærester siger, at de gambler hele tiden. Altså det er hendes ord. Konstant. Både i klassen og derhjemme, når hun er sammen med sin kæreste. Og der er en af klassekammeraterne, der ikke gambler, der siger, at
altså jeg spørger faktisk ikke om gambling, jeg spørger, hvordan oplever du kulturen omkring drengene? Og så går han i gang med at snakke om gambling, og at de alle sammen melder sig ind i Rufus, og så melder det sig så ud igen. Og så følger de ikke med i undervisning, og de forstyrrer alle de andre i klassen. Så den her gambling er noget, der fylder i klassen. Både for dem, der gambler, men også for dem, der ikke gør. Og nu prøver vi lige med en lydoptagelse, og den er lidt svær at høre, så vi må lige se, hvor velfungerende den er, men jeg forklarer jer lige, hvad det er, I lytter på. Så det, jeg har skrevet i mine noter her, det er, at der er en dreng, der spiller på sin computer, og en anden dreng, der kigger på, og det er deres gruppes tur til at sige noget, altså i klassen. Det er læreren, der ligesom peger på dem. Og så læner de sig på samme tid tilbage. Så det, vi kommer til at høre, det er læreren, der snakker, og så dem, der sidder, og sådan, mens læreren snakker, så kan vi høre dem reagere på gamblingen. Og så på et tidspunkt, så er det deres tur, og så skal I ligesom forestille jer, at de læner sig tilbage og skal sige noget. Så lad os prøve at se, om det er højt nok til, at I kan høre det. Numbers seem too high, but they are still very much involved in something that should or ought to be maybe a bit more like personal or intimate. They involve the family, and they still do. But before it was just expected that your family found your partner and then you got married, and maybe you didn't even know them. Skal også være færdig med Okay, so language, voice in the middle. Something about English. Well, they are English talking. Okay, så jeg håber, I kunne høre det. Det der lille, yes, altså det er det, I skal forestille jer, der sådan set næsten konstant foregår i klassen omkring drengene, de der små lyde, og selvfølgelig skærmene, som de andre i klassen kan se. Må jeg lige bringe noget ind her, Johanne? Altid. Ja. Det er jo vildt interessant, især det her med fællesskabet, ikke? Hvor noget af det, vi jo i hvert fald i behandlingen kan se, det er, at gambling bliver ligesom sat lige med en adgangsbillet til fællesskabet. Altså det her med, at de her unge gutter kan se, hvordan, eller i hvert fald frygter, at det her med et nej til gambling, det kan føles som et nej til vennerne. Så det kan være også en, hvad skal man sige, en måde, at de bliver fastholdt i det. Det kan virke helt uoverskueligt at skulle stoppe med at spille. Fordi hvilke konsekvenser kan det ikke have? Og når man som ung, altså man kan sige, noget af det værste, det er jo i virkeligheden at føle sig udenfor eller ensom. Så det der med at pludselig at skulle fravælge noget, som kan have, i hvert fald i deres optik, rigtig stor betydning, kan være meget grænseoverskridende eller angstprovokerende. Det paradoksale er til gengæld, at dem, der så, hvad skal man sige, beslutter sig for at stoppe med at spille og går ud og fortæller det til deres kammerater, de får typisk mega positive tilbagemeldinger og anerkendelse og respekt, og deres relation bliver tit også meget bedre i virkeligheden. Så det er meget interessant, det der sker i fællesskabet. Vi kan tydeligt se det også i behandlingen. Ja, det er så dejligt, du kan komme med den slags perspektiver, for jeg kan kun vise, hvad der foregår. Og du ved ligesom, hvad der foregår efter. Ja. Lidt om, hvad der foregår før, til gengæld. Og det er jo så ikke noget, jeg har oplevet, men noget, jeg har snakket med drengene om. Hvordan startede gambling egentlig? De nævner, at de var sådan cirka 12-13, da de begyndte på skinbetting. Og dengang forstod de ikke, at det var gambling. Og jeg må nok lige forklare, hvis der er nogen, der ikke ved, hvad skinbetting er. Det er i spillet Counter-Strike, der kan man få i sådan nogle tilfældige bokse, så kan man få det, der hedder et skin, som er æstetik i spillet, og de kan være rigtig, rigtig mange penge værd. Altså vi snakker mange tusindvis af kroner værd, hvis de er sjældne. Og så på nogle eksterne hjemmesider, så kan man bruge de her skins som en valuta, og direkte i gambling-mekanismer sætte dem på spil og gamble med de her skins. Fordi der er en lille distance, så føles det ikke som penge, og mange af de børn, der laver skinbetting, de aner ikke, det er gambling. Og det var også det, de her drenge, de sagde, de anede ikke, det var gambling, men nu, hvor de er blevet ældre, så er de fuldt ud klar over, at de gamblede, da de var små børn på nogle ulovlige hjemmesider. Og det siger de selv, at de egentlig fortryder, og at det var dumt. Et andet sted, de har mødt gambling, det er, da de var 15-16, når de så fodbold med far.
så lavede de lidt hygge-gambling med lige at sætte 10 kroner på en kamp. Men så beskriver de et vendepunkt, hvor det virkelig blev alvor. Hvor det blev mere. De var på en sommerhustur, inden de blev 18, og med dem havde de en kammerat, der var 18. Og så om aftenen, da de drak lidt, så spillede de poker, og dagen efter, så var der ligesom sat en tone om, at nu gambler vi. Og så tog kammeraten sin computer frem med Unibet, og så sad de der og gamblede sammen. Og så siger de, jeg tror bare, det har udviklet sig med, at vi blev lidt ved i skolen. Det er først her, da vi startede på gym, og efter den sommerhustur der, at det der med casino og slots og sådan noget er blevet en ting. Så de oplever ligesom det her vendepunkt, som er centreret omkring deres oplevelser i gymnasiet. Og næste slide tager lidt mere om det. De beskriver så, at det udvikler sig derfra, hvor i starten, så er det kun noget, de gør sammen i skolen, og så i større og større grad, at det så også er noget, de gør derhjemme. Når de sidder alene, så kan de for eksempel, når de sidder og laver lektier og keder sig lidt, så kan der køre noget slots ved siden af, for ligesom at tilføje lidt hygge eller spænding. Og det her med at tilføje gambling til andre elementer, det ser vi meget. Der er et udtryk for det, gamblificering, som betyder, at man tager noget, der ikke handler om gambling, og så gør man det gambling-relateret. Så for eksempel, når man spiller på en fodboldkamp, så er det, at man gamblificerer fodboldkampen. Og det er egentlig en ret integreret del af de her drenges hverdag, og næsten en selvfølge, at ting skal gamblificeres. For eksempel siger en af drengene på et tidspunkt, jeg holder mig lige til aften, og svaret er med det samme, har du også tid på Leeds. Og det siges med sådan en selvfølgelighed, at hvis du holder med dem, så har du selvfølgelig også tid. Der er ikke nogen tvivl om, at det er jo sådan, man gør. Og det her med at tilføje økonomi til ting, det er ikke kun via gamblificering. En af drengene, han tjener penge på at spille Fortnite, og det er jo ikke gambling. Det handler jo faktisk om at være dygtig og være med i en konkurrence. Og da jeg stiller spørgsmål om det, så siger han, der er potentielt penge i alt, hvad vi spiller. Så kunne man jo antage, at de her drenge, de er motiveret af penge, men det er slet ikke det, jeg møder, når jeg snakker med dem i løbet af det her halve år. Faktisk så siger de, at valutaen, der står derinde, det er ikke så meget en krone, det er mere bare sådan et talagtigt. Og så er det sådan mere adrenalin i det, og det, der gør, at det er sjovt. De nævner også en god spænding i kroppen og hygge. Så det her med selv altså at tjene penge på Fortnite, det er da fedt, men det er ikke så meget for pengene. Det kan være lige meget. Faktisk nævner de, at gambling er en udgift. De ser det 100% som en udgift. Så der ser vi virkelig det her med, at det ikke kun er økonomisk motivation, der er relevant at forstå, men at social motivation, i hvert fald for de her drenge, virkelig spiller en rolle. Johanne, jeg får lige lyst til at knytte en kommentar igen, hvis det er okay. Fordi det hænger jo rigtig fint sammen også med det, vi ser i behandlingen. Og det, som der er nogen, eller en del klienter, der ligesom også beskriver, det her med, hvordan at penges værdi i virkeligheden sådan langsomt ændrer sig, jo mere de gambler. At det ender med egentlig blot at være et tal nede i bunden af skærmen, eller en form for matadorpenge. Men i det øjeblik, de går ned i supermarkedet, ned i Netto og skal handle, jamen så vil de ikke give 5 kroner ekstra for en pose chips, eller bliver træt af mælken er sat op med 1 krone. Men efterfølgende kan de gå hjem og smide 1.500 uden at blinke med øjnene. Så der sker virkelig noget med penges værdi og deres syn på det, når de gambler. Ja, det er virkelig, altså den der distancering, synes jeg er virkelig spændende. Den gad jeg også godt at arbejde lidt mere med. Så lidt om, hvor de ligesom møder gambling, og hvordan det bliver normaliseret i deres hverdag. Lad os lige afspille, det her lydklip burde være rimelig nemt at høre. Det er fra et interview. Der siger de lidt om venner og reklamer. Ja, lad os bare afspille.
Ja, og så har I indtryk af, at det er noget, mange gør, eller sådan, altså... Ja, det Ja. er der mange, der gør. Okay. Altså, jeg vil sige, lige siden vi startede på gym her, så bare alt, hvad man ser og hører rundt omkring, der er virkelig mange, der er begyndt at spille. Reklamerne er også begyndt at komme meget mere op på tv Ja. og sådan noget, og radio, det er hele tiden, de spiller. Det kan også være det, fordi Det er også, at man begynder vi at selv lægge lægger mærke til mere det. mærke til det, men der er i hvert fald, Det vil jeg være har over hørt det hele. rigtig mange kammerater og kammeraters kammerater, der spiller, og ja, på samme måde som os, ligesom har fundet interesse i det. Ja. Øhm, Ja, så hører vi jo det her med gymnasiet som vendepunkt igen. At de fremhæver ligesom specifikt, at, ja, hvor er det? Ja, okay, det er så ikke lige her. Men tidligere i interviewet, der fremhæver de også, jo, det er der, linje nummer 14, siden vi startede på gym. Så der er helt klart en oplevelse af, at så snart de startede på gymnasiet, så blev det fuldstændig normalt. Om der er flere reklamer, eller ej, det kan jeg ikke udtale mig om, eller om det bare er fordi, de, efter de er begyndt at spille, oplever flere reklamer. Det siger de også selv, ikke? Der vil jeg i hvert fald godt lige sige, at Ja. der er flere reklamer. Fedt. Så, eller ikke fedt. Men dejligt med lidt vandt viden om det. Så ja, der er mere. Men det er også ligesom en oplevet normalisering. Og det kommer jeg faktisk til at vende lidt tilbage til. Så husk den her pointe. Kæresten der, jeg nævnte tidligere, hun siger, det er ikke kun her, det er meget normalt, også på andre gymnasier. Og deres engelsklærer, som I også lige hørte i lydklippet, hun siger lidt det samme. Det er ikke kun et Denneby-problem, hun mener, det foregår på alle danske gymnasier. Så der er den her konstante oplevelse af normalisering, både gennem reklamer, men også ved at se andre gamble. Og ja, det vender jeg som sagt tilbage til, så jeg skal ikke afsløre for meget. Lige kort blot sige, at det er jo præcis det samme, vi også kan genkende. Altså at der er et massivt reklamepres, tingene bliver normaliseret, så at sige, både via, hvad skal man sige, de venner, man er sammen med, vi spiller alle sammen, min far spiller sågar og så videre, men der er ingen tvivl om, at det massive reklamepres, vi ser, også er med til at normalisere det, og gøre det endnu, hvad skal man sige, mere naturligt at gamble. Ja. Ja, og så har I indtryk. Det er mærkeligt at høre sig selv. Ja, og så et skift til det emne, der hedder, altså vi har jo hele tiden kredset om det sociale, men nu vil jeg lige sådan præcisere lidt mere, hvordan det her fællesskab bliver skabt. Fordi som sociolingvist, så er fællesskab, det er i stor grad noget, man skaber via noget identitetsarbejde. Så den her gambler-identitet, den markerer de så mange gange. Altså jeg har 7 milliarder eksempler på det, men her er nogle af dem. Så for eksempel en af dem siger, så kan du tage solbriller på, og den anden svarer, så kan man ikke se mine øjne, så er jeg rigtig gambler. Altså der bliver det jo meget bogstaveligt at kalde sig selv gambler. Men det er også sådan noget med at kalde hinanden ludoman med et smil, eller at markere, at man tager penge, og så grine af det. Så det er ligesom måder, de over for hinanden viser, vi er gamblere, vi har den her fælles identitet. Men som jeg også nævnte, så er det også noget, andre i klassen, der ikke gambler, oplever. Situation 4 her, den er i klassen, faktisk også med engelsklæreren, hvor de brainstormer over årsager til skilsmisse, og en af drengene svarer kægt gambling, og så griner dem i klassen, der ligesom også gambler. Så der ser vi det igen, det her med lige at markere, jeg er gambler, og man griner, det markerer, jeg har samme identitet. Og hvorfor gør man det? Hvorfor har man så travlt med at markere den her gambling over for hinanden, og have den her identitet? Jamen det er fordi, at indgå i det her fællesskab, det giver en noget social valuta, kan vi kalde det. Det giver en nogle reaktioner. Og nu, ja, det her er simpelthen direkte fra mine feltnoter, så jeg håber, I kan sådan nogenlunde forstå det. Jeg skal nok forklare.
Hernede i bunden, så ser vi 3 af drengene. 1, 2 og 3. Det er ligesom cirklerne. Og de firkanter, der er foran 2 og 3, det er computerskærme. Så meget af tiden, så sidder 3 og kigger på sin skærm, 2 kigger på sin skærm, og 1 sidder og kigger på 2's skærm. 1 er en ret populær fyr i gruppen. Han har tydeligvis lidt mere pondus. Og 2 er nok, at det er lidt svært at vurdere, for så hierarkisk er det heller ikke, men jeg har indtryk af, at 2 er mere populær end 3. Men hver eneste gang, at 2 eller 3, ligesom de sidder og gambler forresten, det ved jeg ikke, om jeg nævnte. Hver gang, at de reagerer på, nu sker der noget på skærmen, det I også hørte i det der lydklip, hver gang de siger, yes, eller eller nej, så begynder de andre at kigge på deres skærm. Og 3 sidder i stor grad og siger rigtig mange lyde, og de 2 andre kigger kun på hans skærm, når han ligesom viser, at nu er der noget spændende. Så det er jo direkte en måde at få opmærksomhed på de andre, og ligesom, indgå aktivt i det her fællesskab. Og jeg sagde jo, at jeg ville vende tilbage til det her med normalisering. Det her fællesskab, det er, altså nu har jeg i stor grad vist det lille fællesskab, klassefællesskabet, men det er faktisk også et fællesskab, der er større end det. Det går på tværs af skolen. En af dem, der ikke gambler, han siger, de har alle de her grupper, hvor de sidder og spiller. Og det er jo både inde i klassen, og når man kommer til sin fagpakke, hvor der er folk fra andre klasser, så er der sådan også sådan en kæmpe gruppe, der sidder og spiller. Så det vil sige, fagpakken, det er de her valgfag nærmest, hvor folk fra forskellige HF-klasser, de mødes. Så på den måde, når man sætter sig sammen med den gruppe, der sidder og gambler, så får man simpelthen et gratis fællesskab for æret. I stedet for at skulle sidde og etablere, hvem er vi som fællesskab, hvad har vi til fælles, hvordan gør vi, hvad er vores identitet, så ved man præcis, hvordan man skal markere sig som gambler, hvad man skal gøre for at få opmærksomhed, og man kan bare direkte med det samme finde sig sådan et lille fællesskab inde i fællesskabet. Så det giver jo faktisk rigtig meget til sådan et ungt menneske, som måske er nervøs over den her valgpakke, hvor deres venner ikke lige er med, at man får sådan et nemt fællesskab for æret. Og så den her normalisering, de gjorde, det her med hele tiden at sige, men der er mange, der gør det, og det er også resten af Danmark, der gør det, det er også en måde at indgå i et måske imaginært fællesskab. Altså det er den her idé om, at gambling er jo noget, man gør, når man er ung. Lidt på samme måde, når unge snakker om TikTok som noget, som det er jo noget, vi gør, det er jo vores identitet som unge. Så det her med at gamble, det er både en måde at være sammen med sine tætte venner, få nogle nye venner eller fællesskaber, men også at føle sig som en del af en større kultur. Jeg kunne godt tænke mig lige også at knytte en kommentar, Johanne, fordi det her med identitet, det er meget spændende, og det er også noget af det, vi arbejder en del med i selve behandlingen. Jeg har sådan et fint eksempel med en ung, fordi de identificerer sig virkelig med det her, og det er ikke bare gambling for dem, det er meget større og sådan en del af dem selv på en eller anden måde, ikke? Så jeg havde sådan en klient, og han sagde, men du beder mig om at sige farvel til min bedste ven, eller jeg har også sådan en, der siger, det er som at skære min ene arm af. Altså det er virkelig noget, der fylder rigtig, rigtig meget hos dem, og fylder meget omkring, hvordan de ser sig selv, så de skal ud og genfinde sig selv på ny på en eller anden måde, for det er noget, der fylder helt vildt meget hos den enkelte. Og nu har vi jo okay med tid, så vi behøver ikke at cutte det her slide. Det var vi lidt i tvivl om. Men der bliver jeg lige nødt til at forklare lidt, tror jeg igen, for det er en meget forvirrende lydoptagelse. Så en ret spændende måde, jeg også så den her identitet og det her fællesskab blive konstrueret, det var via sådan rekonstruktioner. Så konteksten her. De har nogle gange, sådan året inden jeg kom, så har de nogle gange livestreamet på Twitch, at de gamblede, og siddet sammen og ligesom gjort det.
Og så har jeg spurgt dem, fordi jeg ved, at Twitch nogle gange gemmer det automatisk, hvis man sætter den funktion til. Så jeg har spurgt dem, kan jeg ikke få adgang til de her livestreams, jeg har lavet tidligere? Og de lovede, at de ville undersøge det, og det kunne de så desværre ikke. Så det er det, der ligesom har sat gang i det her. Så de starter med, så vidt jeg husker, at være sådan, ja, jeg har simpelthen skrevet citatet, det kunne være, at jeg skulle læse mit eget slide. De starter med at sige, jeg gad fucking godt. Så det refererer til, jeg gad godt at kunne se de her gamle streams. Og så går de faktisk i gang med at rekonstruere, hvad der er sket på den her stream, og referere til sådan et meget intern joke, de har. Og jeg har meget svært ved at forstå den, men det er noget med en fodboldspiller, så jeg antager, det var noget sportsbetting. Så lad os lige høre den, og så siger jeg lige lidt mere om det. Jeg gad så godt på det. Jeg gad fucking godt. Jeg har været inde og undersøge det på det, men man kan ikke finde gamle streams tilbage. Men jeg gad godt. Og det er helt gamle. Det der, hvor I sad hjemme der. Du er fucking luder, mand. Leeds, mand. Du skal ikke komme og sige noget om Leeds, mand. Du skal ikke sige noget om Calvin Phillips, mand. Du skal ikke sige noget om Leeds. Ej, fuck, det gad jeg godt. Ja, så dem, der ser fodbold, ved sikkert præcis, hvad det betyder. Men det, der i hvert fald er tydeligt for mig, det er, hvordan at det jo ikke kun handler om at have den her, nu gambler vi sammen identitet, men også en måde at, altså det her fællesskab går jo, går jo ud over det. Det er en identitet, de har haft sammen længe, og det synes jeg egentlig knytter sig meget til det, du lige sagde, Esben. Altså det er ikke bare, når nu gambler jeg, så har jeg venner, og så kan jeg jo bare stoppe med at gamble, og så er vi stadig venner. Det er jo simpelthen det, der er deres fællesskab. Det er det, der er hele deres baggrund. Og de gode minder, de har sammen. Og det her med at rekonstruere minder, er også sådan en klassisk måde at konstruere fællesskab. Og det er igen noget, man kunne bruge lang tid på at tale om. Så det skal jeg nok lade være med. Ja. Måske jeg lige på Johanne, fordi jeg kommer sådan til at tænke på, inden for stofverdenen, altså stofmisbrugsverdenen, der har man sådan et udtryk, hvor man snakker om tørfix, altså det her med, hvor man snakker om, eller dyrker det, og det er meget det samme, og jeg oplever det også en hel del, især hos de unge, det her med, at de dyrker, selvom de ikke spiller, så snakker de om det, de går ind og, kigger på odds, eller finder videoer frem, og det vækker noget i dem, og det giver noget dopamin, og det giver faktisk også en masse spiltrang. Så det er noget, vi er ret opmærksom på, også i behandlingen, det her med, pas på med ikke at dyrke det for meget, fordi det kan være nogle ret giftige tanker, sådan rent i forhold til tilbagefald og så videre. Så det her med de her stærke psykologiske mekanismer, der går i gang, når de begynder at sidde og snakke på den måde, det er noget, vi i hvert fald også i behandlingen er meget opmærksom på. Ja. Ja. Så det var sådan nogenlunde det, jeg havde tid til i dag. Hvis man er sådan interesseret i det forskningsmæssige, så må man godt kontakte mig, for det blev mest sådan en meget praktisk præsentation. Inden vi kommer til spørgsmålene, som vi heldigvis har rigtig god tid til, så vil jeg lige nævne, hvad mit fremtidige projekt er. Jeg har jo selvfølgelig ikke fundet ud af noget, fordi jeg starter først på det om 11 dage. Men jeg har fået penge til de næste 2 år at sidde og arbejde med det her med streaming. For det er noget, der gentagne gange kom op. Både altså med de her drenge streamede det jo selv, at de gamblede. Men det er også noget, der sådan, har jeg indtryk af, indgår i mange gamblers praksis, at de ser andre streame. Og de her streamere, de har rigtig meget interesse i at skabe et fællesskab, hvor deres seere ligesom indgår også direkte. Altså de får sådan nogle sponsorater fra spilfirmaerne, hvor deres seere kan hoppe med, og så alle de penge, de tjener, de kommer ind i sådan en fælles pulje, hvor de altså sådan virkelig helt aktivt og meget konkret indgår i et fællesskab omkring streameren. Så det er det, jeg de næste 2 år kommer til at arbejde med, og man er meget velkommen til at kontakte mig. Nu står min e-mailadresse der. Jeg tror også, jeg bare kan googles eller findes på LinkedIn, men hvis man har nogle sådan spørgsmål eller interesse, eller noget man, altså det ved jeg ikke, nogle interessante mennesker, jeg kan interviewe, så må man endelig
kontakte mig. Men ja, vi har 21 minutter til spørgsmål, så det glæder jeg mig helt vildt meget til. Tak, Johanne. Vi har så god tid har vi heller ikke, men vi har god tid til spørgsmål, hvilket er dejligt, og I skal endelig bare begynde at skrive i chatten. Der er allerede en, der har skrevet. Tusind tak, Johanne, for at dele de her super spændende indsigter fra din forskning, og tak, Esben, for også at supplere i virkeligheden med det, man så ser, når skaden er sket, og man sidder i behandlingsrummet og møder de unge. Vi tænkte for jer deltagere på webinaret, at det ville være et spændende samspil at give jer, så man havde både den ene, hvad der foregår i fællesskaberne, og hvad foregår der så, når Esben så eksempelvis møder de unge i det her behandlingsrum. Og der er jo de her, desværre nu, der er jo nogle genkendelser, uden tvivl, i forhold til det bliver sagt. Godt. Vi har et spørgsmål her, der går på, om vi har nogle gode bud på, hvordan man forebygger, at unge drenge begynder at gamble. Og her er der også en særlig interesse for, hvad man kan gøre i folkeskolen. Johanna, har du nogle tanker i forhold til forebyggelse? Hvad er vigtigt, at man har øje for, hvis man skal lykkes med den her super svære disciplin at lykkes med? Ja, altså, jeg skal jo passe på, hvad jeg siger, for det er jo ikke, hvad kan man sige, det er jo ikke mit job at sige sådan nogle ting. Men i hvert fald, og det er jo også det, jeg har bidraget meget med her det seneste år, det her med at være opmærksom på det sociale. Altså jeg ved, at da jeg først kom ind i det her felt, der var der meget fokus på det økonomiske, hvilket giver mening, og hvilket der selvfølgelig også skal være. Og hvor meget af forebyggelsen handlede om at give eleverne transparens i forhold til, at de altså overordnet set tabte penge, hvilket giver god mening for mange typer af gamblere. Men der er jo så også den her type, som, altså de her drenge siger selv, at det er en udgift. De siger, jamen, vi bruger penge på det her, og vi unge er dumme, og sådan er det agtigt. Og så er det, man bliver nødt til at sætte ind i forhold til fællesskabet i det. Og det er jo svært, altså jeg antager, at spørgsmålet kommer fra en folkeskolelærer, og folkeskolelærer er altså ikke særlig seje for sådan en 9. klasser. Så det er jo et rigtig godt spørgsmål i virkeligheden. Hvordan gør vi noget ved det her fællesskab? Men jeg tænker, man skal se på det lidt ligesom, hvis der er et fællesskab, der centrerer sig meget omkring alkohol. Hvad gør man der? Gør man det bare ulovligt, eller er der en måde, man sådan kan arbejde med, at det ikke bliver set som sejt? Og det, sorry, jeg ved ikke, hvordan sådan en 9. klasse fungerer. Det ved du nok bedre, end jeg gør. Jeg synes, det er en super spændende pointe, Johanna, det der med, at vi skal forstå de unges incitamenter, alt det, der ligger imellem linjerne, og ikke kun tænke det som, at der kan være noget gevinst på spil. Vi har i Center for Ludomani selv meget fokus på at lave forebyggende indsatser i, det kan være på gymnasier, HF eller lignende, men begynder også at få mere og mere fokus på også at involvere folkeskolen, fordi som både Johanna, du viste på din slides, og Esben, som du også pointerede, det starter enormt tidligt. Og man kunne se, at nogle af vores klienter, de stiftede bekendtskab med gambling helt ned til 9-årsalderen. Så der er ingen tvivl om det forebyggende arbejde. Der er rigtig meget godt for hende i folkeskolen. Og vi tænker det i Center for Ludomani, at det også er et vigtigt samspil mellem underviserne, forældrene, og så også involvere de unge, tale med dem i øjenhøjde, og møde dem der, hvor de er, for også at lykkes med, ikke at bare, som du siger, han ikke virker som useje voksne, men også kunne facilitere en dialog med dem. Esben, havde du en kommentar til den? Nej, det var meget det, du også lige var inde på der, så jeg tænker, det er fint. Godt. Vi har en, der spørger ind til, Johanne, om du lige har mulighed for kort at gentage de 3 elementer i teorien om social motivation. Ja, kan vi vende tilbage til det slide, så tror jeg, det er lidt nemmere at forholde sig til, også for mig. Nu skal vi se her, nu spoler vi godt og grundigt. Yes. Der. Yes. Ja, og det er jo, altså der er mange teorier omkring social motivation, så det her er bare en af dem, men det er Bente, der deler det ind i, ja, jeg læser simpelthen bare op fra slidet, men stiller endelig uddybende spørgsmål. Men altså communion, som er det her med at samles og være omkring andre, så det er typisk noget, vi ser i casinoer, eller, altså det er jo egentlig også lidt det, der foregår her i skolen, ikke? Men ja, og så competition, altså at vinde over andre, og det synes jeg ikke, der er her. Altså der er ikke sådan en sammenligning blandt drengene, men det ser vi med pokerspillere typisk. Og så den, der virkelig er på spil her, ostentation, og få social status gennem dristighed.
det er altså næsten sådan, det er den, der egentlig bare kører igennem nærmest hvert eneste slide, ikke? Og vise, at man er villig til, altså det er også derfor, at det ikke er pengene, men mængden af penge gør det mere spændende, ikke? Jo mere man taber, jo mere spændende, og jo mere sjovt er det. Og det er fordi, man viser den her dristighed. Jeg har også snakket med nogen, der, og det ved jeg ikke så meget om de her kønsforskelle, men jeg har snakket med nogen, der stillede spørgsmålstegn ved, må ikke også, der er noget med den her maskuline kultur, og hvordan unge drenge generelt har mere en tendens til at vil vise dristighed. Og det måske kunne forklare, at der er piger, der gambler, men at der er færre piger, der gambler. Esben, det kan være, at du har nogle tanker omkring det. Er det noget, du kan genkende, at der er noget i de indlærte kønsroller, i hvordan man også, og er der en forskel på spillemønstrene hos piger og drenge? Det kan vi se, i hvert fald dem, der opsøger os, at det er der. Man kan sige, der er det 10-12% af dem, vi har i behandling, der er kvinder, resten det er mænd. Og der er ingen tvivl om, der er flere kvinder derude, men hvordan vi lige får åbnet op for, hvad skal man sige, for at gribe dem, så de også har lyst til at opsøge behandling, den nød har vi ikke helt knækket endnu. Men der er ingen tvivl om det her med, at de her drenge, der har, der sådan, hvad skal man sige, gejler hinanden op, eller har brug for den her mandighed, eller sammenligner sig med hinanden, og så videre, er meget, meget typisk også hos dem, vi har i behandling. Og især de unge, hvor de sammenligner sig med hinanden, og gerne vil få noget status, og så videre, ikke? Så helt sikkert. Godt. Så har vi et spørgsmål her, inden vi lige tager den, så vælger jeg simpelthen lige at hoppe, fordi så skal jeg forlade igennem igen, når vi lige skal hen til det afsluttende. Vi har et spørgsmål her i forhold til, og det er måske Esben lidt målrettet dig. Hvordan ser gambling ud, hvis vi kigger på, altså i forhold til sociale grupper? Og her tænker jeg måske, der menes lidt i forhold til forskellige målgrupper af mennesker og grader af sårbarhed måske, eller? Ja. Altså i virkeligheden, så er det et meget bredt spektrum af mennesker, vi har i behandling. Flest mænd, som jeg lige fik sagt, men det kan sådan set være alt fra både studerende til bankdirektøren. Der er ingen tvivl om, at dem, vi har i behandling, langt de fleste af dem, nu har jeg selv siddet i almindelige misbrugscenter tidligere, der er ingen tvivl om, at den her målgruppe, de er mere ressourcestærke generelt. Det vil sige, at de har et større netværk, og har dermed også en større hvad skal man sige, chance for at lykkes i selve behandlingen. Derfor er vores behandlingsrate også relativt høj i forhold til andre misbrug. Godt. Tak, Esben. Jeg vil lige tilføje, at jeg mener, og jeg kan simpelthen ikke huske præcis, hvad tallene er, men jeg mener, at Søren Christiansen fra Aalborg, og jeg skriver også lige hans navn i chatten, han har noget forskning, der også fokuserer på sådan statistisk set sociale forskelle, som man kan dykke lidt ned i. Det er nogle super godt lige med det indspark også, Johanne, så der er lidt, hvis man er nysgerrig på at dykke endnu mere ned. Esben, jeg tænker også, at den her bold må du gerne gribe, og Johanne, det kan være, at du kan genkende noget af det, Esben siger i forhold til nogle af de tendenser, du har set i klasserne. Men der er en her, der spørger, om man kan sige lidt mere om, hvordan afhængigheden ser ud og påvirker de unge. Altså, udspiller afhængigheden så lidt anderledes faktisk hos unge, end den gør hos, nu siger jeg voksne, men i den lidt mere modne målgruppe. Eller hvordan bliver de unge påvirket af den her spilafhængighed? Altså man kan i hvert fald sige, at de unge, de søger jo det her dopamin i rigtig høj grad, som de får, når de gambler. Og det gør de også typisk i fællesskaber, som vi har snakket lidt om her, hvorimod når man kigger lidt til en lidt ældre gruppe, jamen, så er det typisk noget, hvor de sidder og gambler meget alene. Nu glemte jeg lige, hvad var det egentlig lige? Jamen jeg hørte dig sige, at den her fællesskabsdriver faktisk er lidt en rød tråd i forhold til sådan, og også tabet af det fællesskab i virkeligheden. Ikke? Og der kan man sige også, som vi var inde på her, at det her med fællesskab har en kæmpe stor betydning.
og især når man er ung og usikker og ikke har lyst til at stå udenfor. Så det er en stor drivkraft, helt sikkert. Godt, og det tænker jeg i virkeligheden også er en fin understregning også af de her vildt interessante pointer, du kommer med, Johanne, i forhold til, hvor stærkt det her fællesskab i virkeligheden er for os at komme ind i det, og opretholde det, og forstå både sig selv og sine venner, og de her ting på, at det her, det er den her røde tråd i virkeligheden, i forhold til unges relation til både gambling, men også senere, når det bliver et problem. Vi har lidt jeg har lyst til lige at prøve at pulje nogle af de her spørgsmål. Der er nemlig noget i forhold til, nu kommer vi ind på særligt sport. Vi kommer ind på, man kan sige, det ansvar, man måske har som samfund for at komme det her problem til livs. Men det her med sport og betting, er der har man set på sammenhæng mellem det her, det kan måske være lyst, altså det at man starter med at gamble, og så at man også har en høj interesse inden for sport. Er der den her, går det hånd i hånd, Esben? Ja, det gør det i høj grad. Der er ingen tvivl om, at mange af dem, der er i behandling, jamen, hvis de har problemer med at styre sportsbetting, så er det typisk startet som en interesse, og det kan være sammen med far derhjemme, og man holder med Arsenal, eller hvad det måtte være, og så har man måske også siddet sammen med far og oplevet, at man har spillet lidt på kampen, og det har været hyggeligt, og det har været noget socialt, og så har det bare langsomt udviklet sig, så at, hvad skal man sige, sporten eller interessen for sport er ligesom pludselig også blevet inkorporeret gambling. Så noget af det, vi arbejder meget på, når vi får de her gutter ind, det er at prøve at adskille det. Og sige, jamen du skal stadig beholde din passion for sporten, men læg gamblingen til side. Og det kan være mega svært, især i starten, indtil de ligesom oplever, det kan man faktisk godt. Og faktisk så nyder man fodboldkampen mere måske. Nyder de gode mål og de fede, hvad skal man sige, ting, der sker inde på banen, i stedet for at sidde og følge med og håbe på, at der kommer 7 indkast i løbet af første halvleg. Ja. Og så er der vel også noget i de her kombinationsspil, ikke? Hvor det er, at man kan sige, man kan have en stor viden omkring fodbold, og så også have en tanke om, at man også dermed bliver en bedre sportsbetter, fordi man har den viden, og at det kan lave nogle psykologiske tankefælder inde i en, ikke? Jo, helt sikkert. Helt sikkert. De tænker jo, de er ovenpå. De ved mere end naboen. De ved også tit mere end bettingfirmaerne, tænker de i hvert fald. Så det er klart, de forestiller sig, at de har en overhånd, og det er jo også noget af det, der er med til at fastholde. Esben, kan man sige noget om, hvornår unge motiveres til at indgå i behandling? Altså, hvad er det, der gør, at unge ligesom er villige til at tage det skridt og få hjælp? Ja, det er et mega svært spørgsmål, for det er jo meget individuelt. Men det, at der er flere unge, der beskriver, det er, at når de kommer derud, hvor at de ikke længere bare kan skjule det med nogle små løgne, hvor at det begynder at få så drastiske konsekvenser, at de er nødt til at fortælle mor og far det, eller de har måske stiftet nogle rigtig trælse lån af nogle trælse typer, jamen så kan det være det, der presser. Det kan også være situationer, hvor at der lige pludselig er et eller andet, der går op for dem. Der er hvad skal man sige, de sidder i en gruppe, og der bliver sagt nogle ting, der gør, at det pludselig bliver legitimt at snakke om det her, og også at prøve at gøre noget ved det. Det er faktisk ikke sejt længere at spille, måske i virkeligheden. Men det er vidt forskelligt. Der kan jo også være nogle bagvedliggende årsager. Det kan være, at man har ADHD, som gør, at det kan være rigtig svært at styre det her gambling. Og hvis man så får lidt hjælp til det, jamen så går det pludselig op for en, at så giver det også mening at kigge på den her del. Yes, tak Esben. Vi kan lige nå den sidste, og det er også, fordi der er en, der har skrevet et par beskeder her, som går lidt på, og det er jo i virkeligheden måske en mere samfundssnak. Hvad gør man i forhold til også at tage ansvar som samfund? Ikke? Hvad kan vi gøre lovgivningsmæssigt? Vi har en masse spilreklamer i samfundet. Vi har landshold, der har betting på trøjerne. Hvordan løfter vi det? Er det noget, man kan gøre lovgivningsmæssigt? Er vi bare mere liberale herhjemme? Man kan sige,
hvis jeg må følge op på det spørgsmål, for det er noget af det, jeg sidder og arbejder med, så har vi jo i Center for Ludomani den holdning, at vi burde gå ind og faktisk lave et totalforbud mod spilreklamer, fordi vi ved, at spilreklamer går ind og påvirker de mennesker, som har et problem med spil i en eller anden grad, og så børn og unge. Vi ved også samtidig, at det også kan være lidt svært at gå ind og gøre noget ved, fordi der også er rigtig mange penge involveret. Danskerne taber cirka 27 millioner kroner på gambling om dagen. Så vi har at gøre med noget, altså i Danmark elsker vi at spille. Vi elsker, og de spil vi ser, som danskerne spiller mest, det er jo sportsbetting, og det er de her online casinospil. Så det at skulle lave en lovgivningsmæssig forandring i forhold til at udfase spilreklamer, eller lave en større regulering, det er jo en stor politisk beslutning, og den vil også tage lang tid at udfase, fordi der er så mange økonomiske interesser og forbindelser til det. Men det vil vi klart mene, at det er vejen at gå lovgivningsmæssigt, så vi kan passe på vores børn og unge. Ja. Må jeg tilføje lidt her? Gerne. Altså som forsker er det jo ikke min interesse at lobby en masse. Jeg vil gerne give indsigter, ikke? Men nu har jeg efterhånden været i det her felt i noget tid, og begyndt at se lidt omkring sådan, de politiske processer. Og lige det her er noget, der gentagne gange de seneste år har været oppe, og vi har måske også været lidt udfordret af, at der har været meget ministerrokade, for vi har haft forskellige ministre, der har lovet forskellige ting. Det er skatteministeren, der er relevant her. Og så pludselig var der en ny minister, der lige skulle sætte sig ind i tingene og sådan noget. Så det er gået mere langsomt, end det burde. Jeg synes, det er virkelig spændende at se på Norge. Jeg har ikke 100% styr på alle detaljerne, men jeg ved, at Norge har været lidt mere ekstreme i forhold til deres lovgivning. Og jeg tænker her det næste stykke tid, at der kommer mere og mere viden om, hvordan er det så gået i Norge. Og hvis det er gået godt, så er det pludselig en del nemmere for os at lave nogle ændringer. Så man kan ikke love noget, men der kunne nok godt ske nogle ting her det næste stykke tid. Du er ret, og på samme måde ser vi også i Sverige, hvor de har meget tydeligere regulering, blandt andet i forhold til loft over tab, over hvor meget må unge tabe om måneden, og der arbejder de med meget lave beløb, og i hvert fald også meget sammenlignet med Danmark. Og så har vi også Italien, som har totalforbud mod spilreklamer. Der er procentvis flere end i Danmark, der spiller på lovlige spilsider, så det er ikke reklamerne, der forhindrer det. Og på samme måde har vi også nogle gode eksempler i Australien og i virkeligheden også i Belgien. Så vi begynder at se dem komme frem, og du har ret, Johanne, jo flere eksempler og gode praksiser vi får, jo mere kan vi håbe, der kommer Italien lige præcis. Tiden er løbet. Tusind tak for alle de gode spørgsmål. Jeg vil lige runde af til sidst her. Bare lige med at sige, at hvis nu der sidder nogen derude og tænker, at vi kender en ung, eller vi har brug for rådgivning eller lignende, så tag endelig fat i os i Center for Ludomani. Det er uforpligtende, det er anonymt. Man kan få rådgivning, sparring. Man kan også tilmelde sig behandling, hvor man vil komme ind og få en afklarende samtale. Og efterfølgende så tilbyder vi op til 12 samtaler og en opfølging, så vi giver ikke slip, før vi er sikre på, at man er kommet godt videre. Her er vores kontaktoplysninger, det er vores hovednummer, hvor man får fat i Lonnie, som kan guide en godt videre. Og ellers så tænker jeg, at vi deler slides her efterfølgende, hvor Johannes mail også er, hvis man har lyst til at række ud i forhold til en spændende ny forskningsprojekt. Og ellers vil jeg bare sige tusind tak for det. Tak Johanne, og tak Esben. Og vi håber at se jer til vores næste webinar. Og så vil jeg bare ønske jer en fortsat god torsdag.